man ikke har gjort det i et stykke tid, så ryster man på hænderne, men det er jo en del af kicket. Så altså, skal vi køre igen? Jeg gøjler, fordi det er sjovt, egentlig. Det er sådan en simpel form for glæde. Der er jo et dejligt gammelt udtryk, som spejder i hvert fald, som hedder en gang spejder, altid pyroman. Og det der med at få drengen og få lov til at tænde ild til ting, det er bare sjovt. Når det er, du står og kan mærke sådan varmen fra for eksempel brændende lamper, sådan lige meget nær dit ansigt, så får du adrenalinkick af proportioner. Det der med at kunne stille sig op og bare stå og jonglere lidt for mig selv i baggården, eller stå og lege lidt med et djævelespil, eller noget. Det er noget, som der gav et fast holdepunkt. Det gav ligesom et sted, hvor du kunne tage og sige, det her det er jeg god til. Det er en simpel ting, men det er noget, jeg er god til, og det var noget, jeg kunne slappe af med. Noget så simpelt som at stå med 3 hacky sacks og få dem til at svinge rundt i luften, og du så ser et lille barn og tænker, hold kæft, hvor ser det fedt ud, og det vil jeg også kunne, eller sådan noget. Eller der er ældre mennesker, der efter et lille show kommer op og siger, hej, hvordan gør du det? Det er utroligt sjovt, fordi de lader til at betyde noget for dem på en eller anden måde. Sådan en simpel fascination, som der i virkeligheden er lidt svært at forklare. Når man plejede at gå til trylleshows og så folk få et eller andet til at forsvinde, og så sad man bare og tænkte, hold kæft, hvor er det fedt.